Vi afbryder alt, uanset hvad du laver lige nu, så synes jeg lige, du skal følge med her, fordi det her er Pokémon's Breaking News. Der er lige kommet nogle helt nye, vilde informationer omkring det næste sæt, og nej, det er ikke Chilling Reign, som kommer ud lige om lidt. Det er faktisk det næste sæt igen, det der hedder Evolving Skies, der kommer ud i august. Fordi vi har fået de her 4 booster arts, bum, lige der, som er kommet ud. Det er de booster arts, der kommer til at være til de nye booster packs, der kommer i august. Men noget jeg synes er endnu vildere, og også grunden til at vi laver den her lille kort video, det er at der er kommet noget helt andet. Det er at der kommer Elite Trainer Boxes. Og I tænker nok, jamen der kommer altid Elite Trainer Boxes til de sæt her. Ja, der kommer ikke kun én. Der kommer 2. Men de 2 forskellige der kommer, de har 2 forskellige arts, så vi får 4 forskellige Elite Trainer Boxes. De er her. Og det er med Evolutions på. Så det der Evolving i Evolving Skies, det er nok Evolutions. Fordi at vi får også Umbreon og Sylveon på pakkerne. Hvilket betyder, at der kommer til at være drager, Rayquaza, Duraludon. Men der kommer også til at være Evolutions. Så drager er tilbage, og Evolutions er i Evolving Skies, er med 100% næsten confirmed nu. Så glæder jeg derude til Evolving Skies i august. Det bliver vanvittigt. Tusind tak til at du så med på den her Breaking News. Jeg håber du kunne lide det, og hvis du kunne, så giv os et like og subscribe til vores YouTube kanal. Det her det var Pokémon's News.